Hej, dette er Lisa fra Mfit Support. I denne video vil jeg kort vise dig, hvordan du bruger Mfit Care-appen. Jeg vil også introducere dens vigtigste funktioner. Start med at indtaste dit brugernavn og den adgangskode, du har modtaget. Hvis tofaktorgodkendelse er aktiveret for din konto, vil du modtage en kode som en sms på din telefon. Indtast koden for at fortsætte. Hvis appen lige er blevet installeret, vil den bede om tilladelse til at læse notifikationer. Tryk på Åbn indstillinger. Giv derefter alle nødvendige tilladelser, så appen kan fungere korrekt. På Fanen notifikationer kan du se alle aktive notifikationer. Du kan trykke på den notifikation, du vil håndtere som den næste. Dette åbner beskeden i flere detaljer. Du kan derefter vælge enten det grønne eller det røde tommelfinger-ikon. Ved at vælge det grønne ikon informerer du systemet og andre plejere om, at du tager ansvar for at håndtere notifikationen. Det røde ikon betyder, at du ikke har mulighed for at håndtere den. Det gør det muligt for andre at se situationen. På Fanen Status kan du se den aktuelle status for alle sensorer. Listen er automatisk sorteret, så de vigtigste situationer vises over. Først vises de sensorer, hvor forbindelsen er mistet for mindre end 3 dage siden. Dernæst vises de sensorer, hvor personen har forladt sengen. Du kan også se, hvor lang tid der er gået siden personen stod op. Derefter vises de sensorer, hvor personen er i sengen. Til sidst vises sensorer, hvor forbindelsen har været afbrudt i mere end 3 dage. Hvis du ser et lille cirkulært pilikon ved siden af en sensor, betyder det, at enheden ikke har sendt de nyeste data. Ved at trykke på ikonet, kan du se, hvor gamle de seneste data er. Du kan også opdatere visningen ved at trække skærmen ned fra toppen. På Fanen Log kan du se alle nylige notifikationer. Her kan du også åbne enkelte notifikationer og se de tilhørende oplysninger. Øverst til venstre finder du den såkaldte hamburger-menu. Herfra kan du åbne Fanen indstillinger, hvor du kan justere, hvordan notifikationslyde fungerer. Hvis du bruger indstillingen, gentag lyd. Indtil notifikationen er bekræftet, kan du stoppe lyden ved at trykke på en af telefonens lydknapper. Dette tæller dog ikke som en bekræftelse af selve notifikationen. Hvis en sensor flyttes til en anden bruger, skal lokationsoplysningerne opdateres. Åbn først hamburger-menuen øverst til venstre. Gå derefter til Fanen enheder. Bemærk, at denne fane kun er synlig, hvis alle nødvendige tilladelser er givet til din brugerkonto. Find den korrekte sensor på listen, og sørg for, at serienummeret matcher den sensor, du redigerer. Tryk på sensoren for at åbne tekstfelterne. Det øverste felt skal indeholde nogle oplysninger. Vi anbefaler at bruge rumnummer, sengenummer, etage eller en anden tydelig identifikation. Dette gør det lettere for plejere at genkende, hvilken seng eller hvilket rum notifikationen vedrører. Du kan også indtaste lokationsoplysninger i de ekstra felter. Hvis du vil bruge en persons navn, bør du undgå at skrive det fulde navn af hensyn til privatliv. Brug i stedet fornavn eller et kaldnavn. Når du har foretaget ændringerne, skal du huske at trykke på Gem. Hvis du oplever problemer, kan du sende en supportanmodning ved at trykke på knappen Skriv til support. Beskeder kan også sendes om aftenen og i weekender. Vi anbefaler at bruge telefonens indbyggede beskedfunktion. Bemærk, at Mfit Support ikke svarer om natten mellem kl. 21 og 6 CET. Når din vagt slutter, skal du huske at logge ud af applikationen. Hvis du har spørgsmål eller ønsker at give feedback, er du velkommen til at kontakte Mfit Support. Telefonnummeret er +358 20 778 0870. E-mailadressen er care@amfit.com.